Nej, det kan du så lov at sige. Så vil jeg heller ikke flytte. Der var vel ikke så sart. Det er også travlt hjem. Ja, det er bare så sart. Der var ikke den gæst. Nej, det var fint. Men jeg har også lidt sagt, at vi skal også gå tilbage, og nok med at garantere. Ja. Så i stedet for, at det skal blive ved med at arbejde, det er med at det kommer videre rundt. Altså, vi har et vaskeløn, men så er det her bort, og så er der nogle ting, der de kunne stille os op. Så er det en rigtig skæv gang. Så dur det slet ikke mere. Slet med dig. Ja. Skal man bruge den? Ja. Få det væk! Det skal bare være let. Ja, nu er det lidt, så kan det selv. En gang.
det bare. Jeg har filmet Gitte engang. Det kunne jeg. Ja, det var da rigtigt. Den har jo gået mange spørgsmål, men den er red på, hvor den var så specifikt. Sådan! Ja, så hedder du det der program. Nå, tror du, at du spiller lidt til største. Det skal du ikke nu. Nej, det er 3. Så tager man en halv time. Det smager også sådan lidt. Det er mærkeligt. Super.
Og så lad være. Du må holde det ud. Jeg skal trykke den der på, du kan holde det. Du må hjælpe det lidt. Det er noget længere. Så skær det der godt. Du kan allerede lidt se det. Ja, der. Okay, godt. Her. Og bare ned, der må også på med og sidde på frem. Ja. Og udvendigt. Vente. Hej, lidt på. Og så kører det. Ja. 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 Og over der. Side. Og ride igen. Ja. Ah, det var fint, ven. Godt. Udfør I. Kom. Ja, kom. Kom. Rigtig. Super. Opad. Ja. Ja. Kom. Ja, ret op. Ah, det var godt. Ja, hold det på. Ja! Ja. Kom lige. Godt. Ja, det var rigtigt. Hej. Ja, altså den der linje M på, ikke? Nej, så er du bare væk. Ja, de skal der have lagt på læs i hvert fald, for det blev den i går, så det er min færre, der ikke har gjort, hvad de skulle, men jeg kan lige prøve at høre på døren, hvad der er. Var det ikke dig, jeg ringede til?